God eftermiddag. Så crashede min computer. Det plejer den altså ikke at gøre, når jeg ser Netflix. Den ser sådan en brummende lyd her. Og låser. Det er ikke godt, fordi en eller anden dag, så kan jeg ikke se, så kan jeg ikke starte den op igen, tror jeg. Så om jeg har backup af at de personlige ting, jeg har, men jeg skal lige have opdateret det. Men nu er klokken 10:02, og jeg føler mig småforkølet og sådan noget. Jeg tror, jeg har set det der boller i kaj over nu allerede. Kunne godt spise lidt, jo. Det holder sig også kun til i dag. 15. i landet her. 15. november nu dag, og det er den gode boller i kaj. Det er min mor, der har haft den med her. Hun ved godt, jeg kan lide det. Jeg tror, vi har en lille grøn. Jeg tror, jeg er nødt til at lige stille kameraet her lidt. Fordi jeg kan ikke gøre alt det her med en hånd. Jeg er også selvfølgelig småforkølet, småsyg. Yes, lad os få det på her. Jeg tror, vi filmer ned i bordet eller sådan noget. Det er det her åndssvage kamera her. Jeg ved ikke, hvad den filmer på. Nu der er sådan et motorhoved på. Jeg vil bare starte min computer op igen. Og så vil jeg fortsætte at se Netflix. Jeg skal bare gennem dagen her, og så starter jeg forfra i morgen på en ny dag. Det er sådan set planen, og nu er det mørkt om en halvanden times tid. Så kan jeg ligge og hygge mig og se Netflix. Jeg ved ikke, om jeg hygger mig, men det kan jeg i hvert fald gøre. Der er der sådan en god, hyggelig mørke, der man kan lægge til Netflix. Jeg skal lige give den en lille sæt vand. Der måske lige overkanten. Yes. Nå, men jeg har lige tænkt mig at lave sådan en Netflix-video og sætte det over her, men så lige da jeg skulle rejse mig op, så crashede min computer. Så tænker jeg, at nu skulle gøre det alligevel. Og salt på selvfølgelig. Og skal de her ske lige tage og røre, jeg har puttet vand ned i. Det gør, nogle gange kan de godt være lidt tørre. Det kan være lidt tørre nede i de der boller i kaj der. Så tager jeg bare sådan lidt vand på, så låg på, men det bliver lidt hurtigt. Det er nærmest 10 minutter, det kun skal have. 10 minutter kvarter. Jeg har kun givet 4. Yes, jeg skal pusse næse og toilettet og alt muligt nu. Så jeg skulle indtil ikke lave den video, det gjorde jeg. Og jeg vil se videre på det Netflix der.